Halløj, og velkommen til level 99. Det er sgu godt nok tæt på. Og ved I hvad der så er? Der er simpelthen challenges. Så det betyder, at jeg om meget snart er i level 100. Og så får jeg det her rigtig fine skin, som... Er det fint, det sidder ikke? Det... Altså, der, jeg har da set værre, det har jeg da. Jeg skal nok rocke det, når jeg får det, men... Ikke sådan, jeg sådan umiddelbart mega hype på det. Så... Ja... Så kan vi vel få hende her, som også er sådan lidt med, altså hende der glæder jeg mig til. Hun er nice. Tjomi glæder sig til ham der, af en eller anden grund. Det ved jeg ikke hvorfor, det gør han. Den er også meget fin med nogle andre farver til hende der, I guess. Men det vi skal, det er at vi skal køre fra Squirty til Colossal, uden at leave bilen går ud fra. Ja, og så skal vi... smide de der hjul på biler. 3 gange. Og... Skal vi deal damage med SMG og 1000 SMG? Okay. Så collect bars. Så skal jeg ud og spænde nogle bars, kan jeg godt se. Fordi jeg har da ikke... Jeg tror jeg er på 5000 eller sådan noget. Så jeg kan ikke rigtig øne bars, før jeg har brugt bars. Der må jeg lige... Jeg skal ud og spænde det stort, kan jeg godt se. Og den her... Ja, det jeg er ved at klare sådan nogle... Det er derfor, jeg er level 99. Spirequests ting, der var kommet. Så er sådan en, hvor jeg skulle ind og lande med sådan en tårn, og skulle gøre et eller andet, og så skulle hen og snakke med alle Jonesierne. Og hvis I skal lede til den, så good luck. Der er ham oppe i Coral. Så er der... Kan jeg huske, hvor de er henne. Så er der ham heroppe oven over Pleasant. Og der er Miss Slurpy. Jonesien der. Og hvor fanden de andre henne. Jeg kan huske det. Fordi jeg lige at kigge på collectionen der, så kunne jeg ikke have nogen om det. Så skal man så er der en Jonesy herop. Og så er der ham den sidste, som har sådan en Bunker Jonesy, som kan spawne rigtig mange steder. Han kan spawne blandt andet her. Han kan spawne her. Han kan spawne hernede. Han kan spawne der. Han kan spawne hernede, tror jeg, det er en office spawner, som jeg forstod det. Og så går han spawne ved det hus der. Og her. Og sikkert også flere steder. Han kan spawne mange flere steder, så han var lidt træls at finde. Så det eneste, jeg mangler nu, det er, at jeg skal duel ham. Ham Jonesy og Pleasant. Ja, det prøvede jeg at gøre i Team Rumble. Det kunne jeg ikke, fordi det skulle jeg alle sammen. Så gad jeg ikke. Så gør jeg det den gang. Det gør det ved i dag. Det gør det ved en anden dag. Nu må vi se. Men der er masser af XP, jeg kan skaffe, så jeg kommer nok snart lidt 100. Så lad os bare komme i gang. Nej, det var også det eneste, det jeg så der. Jeg tænkte, Boo Headshot der, det er måske... Men det er fordi, jeg tænker, at den er 200, så. Ja, det går ud fra. Jeg så nogen, der skrev, at der var en Boo, der skrev 212. I hovedet. Ja, det er for voldsomt, synes jeg også. Ja, lidt. Jeg synes, man skal kunne overleve et bue. Ja, så er det så fair nok med Nathan, at de så kan skade efterfølgende, men... Ja, ja. Fordi ja. Dem kan du... Altså, dem kan du dodge, men bare at det... Ja. De rigtig skud i... Men det er godt, det kan godt være, det skal være en guldbue. Nej, så meget forskel er heller ikke på en guld og en lilla. Altså, hvis det bliver for voldsomt, så bliver der sådan noget, folk lige brugt sammen på nettet, og så fikser de nok det. Men jeg kan godt lide, at de har prøvet at lave nogle ændringer. Og det er faktisk en del, altså de har buffet en del våben og spawn rate. Det virker positivt, udover lige igen det med boom, men altså. Ja, det er jo ikke en Fortnite update, uden der var et eller andet, der skulle. Nej, det er rigtigt. Det er en grøn pump her. Men jeg klarer lige lidt challenge, så jeg vil gerne lige level 100. Ja, ja. Og du vil nok også, du måske have lidt XP, eller noget. Ja, jeg kommer i level 100, uden det ved. Ja, true. Den er mig. Accuracyen, den er... Ja, det klager jeg heller ikke over. Han har fået en shotgun i sådan en dag. Han lander senere for en shotgun. Han lander senere, men bedre. Ja, yeah, men han ramte ingenting. Men var dårligere. Og der er det, man lige kan se, at hvor godt den er blevet buffet, den der makeshift AR der. Noget skjold. You will never know. Kønne du en ho. Og det er jeg. Ikke, men det vil godt lege. Bare lige for sangen giver mening. Så jeg skulle kaste den på. Ja, 3 biler, okay. Det var 1. Jeg skal bruge nogle money i dag nu, okay? For det er en sådan lidt den der quest, man har, hvor man skal earn bars. Og jeg kan ikke rigtig earn bars, før jeg bruger bars, så... Så der er det, vi lige kan se. Næste zone. Ej, den er over omkring crops. Jeg giver ham 116 i hovedet med en fucking makeshift. Han er der stadig, ikke? Og godt, han har en mate også. Dragon 100, du har nok ham. Nokket. Ja, han har en mate. Nissen. Hvor er maten? Han er under mig et eller andet sted. Han lå. Det er samme skin før. Han har en guld RPG.
AI, han satte bare en nader, og så satte den væk. Det var en AI. Jeg skulle måske til... Jeg har ikke nogen bue på mig, nevermind. Det er rart lige at vide, hvad de gør damage. Men jeg var faren. Er du blevet svensk? Ja, vist. Jeg har vist, jeg har vist. Åh, den der. En røverspids. Det vidste jeg godt. Ja, de er sådan meget dukke-dukke. Ja. Så de er bare helt silent på offroad. Ja, der er en mechanical boo på vejen, men jeg må ikke gå ud af min bil, så... Åh oh, ja, åh oh, nej, jeg gik ud. Åh, oh, fuck it. Jeg var stiklet. Okay. Det? Okay, sorry, my bad. Det ligner rigtig meget, den mechanical boo. Stinky, stinky. Ja, yeah, my bad. Nu klarer jeg ikke challenge. Det gjorde du heller ikke i forvejen, you bitch. Åh, oh, den der. Jeg er dum igen. Nu er jeg dum igen. Åh, helvede, du er ufing. Oh, du er faktisk rigtig dum. Jeg troede ikke, det var egentlig den der. You stupid. Men bliver den lavere, hvis man punkterer bil? Åh, oh, prøv lige. Åh, skal vi lige prøve at køre på den? De kører faktisk okay. Det er så fjern. Jesus Christ! Nufi, you very stupid again! Jamen, det fik vi ikke prøvet. Oh my god, man kan heller ikke dreje med nogen steder. Jeg er ikke til pæn brug. Nej. Jeg kan splitte dem der. Kan jeg op? Ja, det kan jeg godt. Kan jeg så samle op? Ja. Det kan jeg så ikke. Det er også bedre sådan. Så må jeg jo... Du var dårlig som postkast. Yeah. Ja. Det er bedre lige derinde. Okay. Level 100! Så behøver vi ikke at klare challenges. Jo. Jeg kommer nok til at gå lidt efter mig alligevel. Sådan en bot. Yes, jeg kan godt lide at have sådan nogle... Det er meget hyggeligt. Hvorfor det... med grillkylling så? Nej, det er bare for at se, hvad den gør i hovedet. Hvis den lige vil blive stående. Hvis vi kunne ramme... 170, hvad gjorde den før? Men vi er sikre på, at det var i hovedet på kyllingen, det der. Det var gul skrift. Og 170 i kroppen havde også været lige i overkanten, tænker jeg. Åh, der var langt noget. Kan lige lade være? Det skyder mig. Lad være med det. Ja, åh. Det fik jeg ikke lov til, jeg blev laser. Holy shit. Vi kører på dårlig hjul nu! Nå, okay, det vil jeg gerne lige se. Jeg er blevet fuldstændig smadret af ham der. Må jeg se. Ja, okay. Det er ret fint. Ja, altså, den kører bedre, end de andre gør uden hjul. Oh. Jeg læser også med den her. Okay, de er ikke særlig gamer, men hold kæft, de laser bare mig. Hvad, altså? Spiller de bare... Okay, hvordan ramte det? Han er oppe. Ja, jeg kan fucking ikke det her træ, ikke? Det er fucking lort træ. Og mini. Ja, det er selvfølgelig også timing, ikke? Først ham. Okay. Jeg kan godt lide no build strategy. Det skal nok virke. Ja. Nej. Han koner dig. Ja, okay, godt, du har ham der gameren, som læser mig fuldstændig. Og så, oh ja, yeah, ja, OG Builder. Han tog dig i busken. Er det bare? Oh! What? Hvad lavede de? Jeg er spiller. Okay, jeg skal have noget om, den troede jeg ikke på. Efter de dage, så var sådan, men jo, det var en one-time thing. Ja, han byggede godt ham her. Ja, det er ham den ene. Jeg vidste, hvad han lavede. Ja. Men ham den anden, han var bare lost. Jeg troede, jeg lavede. Der var ingen der, der troede på dig. No. Jeg er glad for at skifte skin nu, Fi. Det er også bedre. Vi skal hurtigt ned, så jeg kan dø og få en ny skin på. Hvad mener du? Følg med. Så nu skal du ikke dø hurtigt, fordi du skal have den skin. Nej, men jeg prøver virkelig, men jeg har ikke nogen match. Og jeg har hurtigt shotgun fake tog. Okay,
nu. Jamen, det kunne jeg, altså der kunne jeg gøre det. Jeg har ikke noget skjold nu. der må du lige rescue mig. Ja, fandme også! Okay, ja, ikke hurtigt nok, åbenbart. Nope. What the fuck? Der var ikke meget damage for den der. Jamen, det er også godt nu, så kan jeg lige skifte skin. I'm so shiny. Så det går du bare. Jeg kan ikke lide dig. Hvad hvis jeg... Jeg tror faktisk, den bliver grimmere. Ved du, hvad jeg synes om dit skin? Thumbs up. Eller cheese, det er de to. I'm sitting on the fence. Er du i Colombia? I'm on the fence. Ah, okay. Det kan man jo sige. Det er jo, hvis man ikke sådan... Hvis man ikke... Sådan det ene eller det andet, så er man on the fence. Ah. Jeg tror bare, du er i Colombia. Men det er selvfølgelig, det var pigtråd. Jeg synes faktisk, det er de bedre tier 100 skin. Jeg kan godt lide, fordi det er pige, men jeg synes bare... Den der manke, hun har lys, den der er lidt voldsom. Nej, det gule, det er måske dumt. Sæt du det gule? Der er ikke nogen land i det gule. Jeg lander i det gule. Nice. Er det dig, der er bag mig? Nej, det er nede. Du er i det andet gule! Har den følger efter mig! Det... Jeg troede, du var bag mig! Nej, det var bare det andet gule. Altså... Jeg tænkte, det er der, man kalder det gule, som regel. Okay, der blev jeg smadret. Ja. Dør du med vilje? Ej, det er meget bad. Der er mange mennesker. Jeg er så heldig. Det er dårlig kommunikation af mig, kan jeg godt se. Jeg siger, at landet er det gule, og så er det andet gule, det er du gule troede. Det kan jeg godt se. Det der, det er det gule ved moderne. Hvad er det andet så? Det er gule ved... Det er bare det gule, okay. Så det var derfor, det var super dårligt kommet. Ja, det kan jeg godt se. Det kan godt se. Du må lige huske. Mærkeligt tær hende. Altså, jeg synes, du er en hater på det skin. Jamen, det er okay. Altså, hun siger bare, hun... Toppen er lidt... Hater. Ja, men... Hater. Hun har sådan, ligesom hun er... Hater. Hun har... Hater. Hun har sådan nogle... Hater. Undergift. Sådan nogle højhælede sko. Med lignende af Rita Potter, på en eller anden måde. Det er det ikke. Ja, det... Det gik fra hater til hater. Hater. Jeg blev også svensk, man. Ja. 162 i hovedet, men... Blå Primal Boo. Men jeg ved ikke, hvad han laver, umiddelbart. Jamen det er, han har ramt 30 hvide. Han har ramt 65 hvide, og så har han et HP. Du kan pikke af sådan. Det ved jeg ikke. Det... Så dør jeg. Det er baby. Dø ham! Jamen ja, jeg skulle da lige, der er en bakke i vejen, du. Dø ham! Er du døde ham, Muffy? Nu kommer der en anden hånd. Jeg er ikke der. Jeg er ikke en match. Kan du skal lade være med at dø med vilje? Det var fordi, jeg prøvede at pikke ekstra. Okay. Ja, så kan jeg godt se, det er min fejl. Jeg skulle måske bare nakke ham på afstand. Jeg prøvede ikke at pikke. Nå, okay. Maintain speed of 65 og greater for 4 seconds in a vehicle. Okay. Har vi set, den er blevet bæst nu, den her. Så pikker den efter heller ikke. Jo. Ah. Den ramte faktisk ret meget der. Fik du den ene? Ja, og cracked den. Fik en guldrecycler i en normal kist. Wow. That's very nice. Okay, den... Okay, never mind. Der var floor drop med mechanical part. Det var stadig bare 2. Så jeg ved ikke lige, hvad de mener med dobbelt. Det var så er der måske dobbelt så mange. Ja, yeah, det er måske. I er ikke ramt. Stærkt. Jeg kommer. Jeg har ikke nogen shotgun. Jeg har en SMG. Vent, sid. Jeg er der nu, Ken. Godt lavet nu, Fy. Der fik jeg lidt SMG damage, tror jeg. Du har altid været en SMG-spiller. Det er altså bare mit primary våben, det er en SMG. Selv da det var det bedste våben at bruge i spillet, brugte du det? Nej. Så står en SMG-gamer, er du fordi du tænkte, det ville være unfair? Det er faktisk rigtigt. Nå ja. Hvis I er klar, er den challenge her nu, så? 65. Jeg er på 65. Jeg er klar. Jeg skal ned og bakke. Tæller du så? Jeg er lige blevet rebootet. Hvad fanden skal det? Kønne! Jeg ser. Vi er ude! Du kører bare over. Ja, jeg kører den ene over. Kør den over. Hvor jeg bare skulle en shotgun. Jeg brugte en shotgun. Jeg gad ikke lige sats. Jeg er ikke tryg ved SMG'en. Jeg
skadet ham altså en gang videre om det. Øj, jeg læser ham der. Fint, ej, du fint! Jeg ramte ham med en recycle ting der. Ja, der er pav. I am your protector. Don't do body. Hvad laver du? Jeg protekter dig. Det er den protector, han gør. 130, okay. Men jeg har lige et kill herovre, jeg lige skal have fat i. Okay. Ja, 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 sådan der. Easy. Så ligger der en normal AA her også. Ej, ja. Ping, ping. Er der en på dagen eller så? I garage. Ping, ping. Kan du få? Ping, ping. Kan du mest? Ping, ping. Gør dig glad. Ping, ping. Gør dig trist. Ja, det var lidt det, jeg kunne. Ping, ping. Nej, men så tror jeg, så holder vi den der. Det er simpelthen bare en game. Ja, okay, hvad kan... Åh, der kommer en zone. Vil lige gøre det andet sted. Ved du, hvad jeg tænkte på, faktisk? Nej, nu er jeg meget interesseret for, når det kommer af Gamer Girl, men okay. Jamen, det var fordi, jeg tænkte faktisk, da jeg skrev til dig, fordi vi snakkede om hende der fra Lazy Town, ikke? Ja. Hun var vel egentlig den første e-girl. Jo, ja, yeah, jo. Hun havde i hvert fald det der e-girl look. Ja, det er rigtigt. Hun var måske lige ung nok. Jeg tror ikke, hun selv solgte noget Lazy Town Bathwater. Nej, det var for godt. lad den lige. Vi kører med. Are you fucking kidding me? Vi kommer, drengene! Nej, de stoppede. De hoppede ned. What? Cracket den anden. Jeg har ikke kommet. Hvad er det? Og lige til information. Jeg tror, jeg var ham der. Jeg tror, nice. Den anden har en hurtig. Crack igen. Ja, crack dem så mange gange, der er med. To. Jo, tak. Let's go. Mange er to. Jamen, hvis man bare spørger pænt. Det var det. Det har jeg altid sagt til dig, men du er altid sådan, giv mig. Se, der lød jeg lige så meget. Jeg var dig, og hvad fik jeg? Mekanisk. Nå, jeg fik ikke en Canada parts, jeg fik de andre parts. Nå. Jeg kunne muligvis godt lave en Xiaomi her. Faktisk, fordi den er ikke skadet en skid. Ja. For helvede da. Ja, den er fucking 1 HP, mate. Ja. Han ligger lige... Oh, 1 HP. Altså sådan legit 1 HP. Der er også våben, ja. Men der er våben der. Seriøst, prøv lige at skyde den lige så snart. Det er dual resume. Nej, det skal jeg gøre. Jeg har 1 skud tilbage. Jeg skal dræbe den. Okay. Det er min hævn. Jeg har kun et skud. Er du klar? Bang. Vel. Den havde meget mere HP, end jeg havde forventet. Det er godt, at jeg ikke begynder at pikke action. Så drøver du ud. Hedder du egentlig pussy man til efterhånden? Nej, det gør jeg ikke. Nogle gange havde jeg mig selv. Sådan, jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Det er bare sådan... Det er virkelig bare... Ja. Det er for en tyrat. Det er ikke det, der får det sådan nogle gange. Så jeg bare skal sige ting. Det er ikke så galt med dig overhovedet, men altså. Nej, men jeg har slet ikke tyret på den måde. Jeg siger det heller ikke bare i virkeligheden, bare sådan det er bare. Okay. Det er simpelthen bare når vi sidder og spiller, så siger jeg bare ting. Ja, okay. Er nok. Så der er nogle kister der, hvad der? Der er ikke nogen kister der. Nej. 75. Men. Høj. Fuck. 75. Han er ved. Ham har jeg. Det er min! Han var min nu, det kan du godt se. Det ville kunne noget, hvis man nu kunne... hvad hedder det? Hvis man har skud i den, og man så bliver stunket for eksempel, og man så kan suge det der stik op, og så når man skød den, så var der sådan en stik-effekt på den, eller sammen med ild. Ja, det kunne være nice nu. Det kunne de godt. Så kunne man sådan give lidt igen. Ja, nemlig. Af samme skuffe Darius. Ja, det kunne være meget fedt. Det kunne noget, Kønne. Det kunne det. Hvorfor arbejder jeg ud til Gabby? Ja, tak. Så tænkte jeg begge to tænke sådan, at du skulle arbejde med det. Sådan, nu er det at spendere lidt her. Havde du bukserne på? Jeg har lige brugt 800 guld. Uff.
Jeg skal ikke dø i zonen nu. Må du snart ind? Ja, ja, altså du skulle i zonen komme til at rykke sig igen, og så kommer han til at tjekke for noget mere. Nu er vi. Du crashed igen. Jamen altså, for helvede nu, fi. Jamen altså. Det vil ikke være normalt lavet nu, fi. Ryger. Jeg kunne simpelthen ikke klare, at Dummy han døde. Så jeg valgte lige at slukke min computer til en bil. Ja, det forstår jeg nok. Han er også dejlig mand. Okay. En shockwave boo gør 222 i hovedet. Så. Det er også en chat. Get fucked. Oh. Karma. Døde du? Ja, han er en eller anden ædel på mig, men så nakker han bare get fucked, og så lige da jeg åbner op, for den skal ud, så bliver jeg bare laset. Hvorfor er du Jonsi? Hvorfor fanden har han fjernet mit skin? Kommer. Tak. Det var fordi, det, du var alt for OP. Ja, no, det var det, der gjorde det. Selvom du hater så meget, så kan jeg alligevel godt lide dig, Kønne. Det skal du godt. Lide. Jeg skal lige finde, se, er der ikke noget fodbold? Eller måske. Wow. Nu vil du også være ignorere mig. Ja. Jeg er bare lidt kørende. Wow. Den er typen. Ja. Yeah. Det er et tv-program. Det er faktisk, kender du typen? Men. Ja, yeah, jeg kender godt typen, der er på små fejl hele tiden. Det er mig. Det er korrekt. Se lige, hvad det kører. 112. Det var ikke meget. Mango Lino Pilo. Jeg ramte ham, cracker. Han tager sig bare den der, så bliver så lidt ligegyldigt. Han skal ikke have den sløg truck. Åh, oh, det er sådan nogle typer. Vis nogle typer. hvor for en vindue? Inde i den der lade, der var der nogen. Jeg ved ikke, om de stadig er der. Nå, der. Ja, det ved jeg. Jeg ved ikke, om de... Nej, jeg ved det heller ikke. Jeg skyder bare ind. Frakker ham igen. Ja, hej. Jeg har skudt en 222. Let's go. Oh, no, det bliver jeg rigtig glad for. Det var der. Jeg ved ikke, hvordan han så mig. Jeg er bare sådan noget udenom. Jeg er bare en fucking ninja. Hvordan fanden fik han spiffet alt det? Er det Luffy på clutch igen? Ja, det... What? Okay, det er forstået... Det har jeg på ingen måde regnet med, at der vil ryge alt det der. Ingen måde. Og så er den her, jeg fik en. Det er bedre, sådan der kunne. Ja. Han tager en ny... Ah, det var ellers godt skud. Kom igen. Mini only challenge. Vi kan jo sidde i stormen i 100 år med de minis her. Det er ikke sådan, det fungerer. Nej, det er det faktisk ikke. Det ville være stupid. Hvorfor er du en? Jeg er langt væk. Jeg... Det er Jesus Kristus on a motorbike. Jeg kan ikke finde nogen dyr. Det kan godt være. Du skød en fucking kylling tidligere. Ja, men på sådan en hostile dyr. Jeg har fundet dyr. Jeg har lige smadret dyr. Okay. Jeg tror ikke, det virker på dyr. Jo, det virker på dyr. Det virker på raptors. Raptors. Goodbye Raptors, have a great time. Nu har jeg fået mere SMG damage, det skulle jeg gøre med det samme det der, så jeg skulle løbe rundt med en P90 hele hver game. Jeg skyder deres bil i stykke. Okay. Det er spændende. Det var faktisk ikke. Ja, det var ikke en dårlig idé. Laser, nice. Ja. Lige meget. Frag også. Nice. Teamwork. Yep, jeg kunne rigtig godt bruge noget raw heal. Jeg har to fisk, ja. Og der er også nogle listeners. Oh, for satan. Fuck dig. Og det, det var... Wait, jeg troede, det var dig, der begyndte at skyde der. Nej. Sku helvede, jeg skal jogge ud, for jeg skal ikke ud i zonen. Og så... Oh my god, du for det her folk. Jeg skal ramme så godt. Jeg tror ikke, han ved, at jeg kommer udefra. Cracked. Han healer. Har han ikke en mate? Nope, jeg fik hans væk. Knocked. Jo, det har han. Jeg bliver lige nødt til at heal her. Jeg ser ikke. Jeg har stor skjold for dig. Det er der noget. Han går ud selv ud i zonen nu. Jeg ved ikke om det er. Han er hvid. Ja, nice. Det er mig, der jojker i dag. Ja, da, jeg kan skyde på hans væg. Så jeg går han ud i zonen for. Hov, kønne dagen... Nej, det er en primer. Oh.
En er oppe. Oh, han er oppe! Røg igennem! What? Cracked. Nice. Det er fandme også. Jeg hopper bare ned. Knocked. Nice. Jeg skal lige finde. Okay, fint. Så hvis du også bare lige kan tage det roligt. Okay, ja, yeah, sure. Men mindre du har ham der. Nej. Jeg struggler virkelig meget det her vand. Nice. Gider og vi skal selvfølgelig mod dem, hvor de sidder bare på den bakke der. Det er mega fedt. På den bakke der. Ej, wild swine. Men de løber væk. Vildesvin. Den ene er givet 89. Jesus Christ, på en skuter! NATO! Vi skal skynde os! Jamen, helvede. Vi skal op i hovedet på dem nu, fordi du skal NATO. Go, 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 go! Okay. Jeg ved ikke, om det er det, vi er... Han spiffede mig. Jeg kan også se, hvorfor jeg tænker for zonen. Han bare rent først. Jamen, jeg dør i zonen. Slap af. Ah, det er også fedt, de får den zone der. Nice. Nu skal jeg poppe dem væk, Kat. Ah, der er masser af ham der. Jeg har spændt den op på ham. Jamen, den popper ham i hovedet. Ja, så er det godt. Det skulle ikke lige min bedste Fortnite-dag, det var det ikke. Men vi fik downloadet det her skin, og kommer jeg til at spille med det igen. Nok ikke. Måske, jeg ved ikke. Det er ikke så fedt, synes jeg ikke. Det synes jeg aldrig rigtigt, at tier 100 skins er. Det er lidt ærgerligt. Altså, jeg kan godt se, at det kan ligne tier 100 skin. Det gør det også. Jeg synes bare, det er... Man kan gå noget ved masken, sådan den måske bliver cuttet lidt af, og der ikke er alt det der lys på den og sådan ting. Ja. Sådan er det. Men hvis du ligner video selvfølgelig. Jeg ved godt, vi fik ikke klaret alle challenges, men det, vi gik også bare efter at komme i level 100. Det var ligesom det, der var pointen. Jeg klarer nok resten i Imlumble, hvis det endelig er. Så ja, så smid videoen en like. Abonner på kanalen, hvis du har stor pris på. Og så må du bare have en rigtig god dag. Hej!